Værsgo. Fædreland. Hvor mindes jeg dig? Elsker. Menneskelivets værste kvæl. Tror dog var alle vejene, det er sandt. Men tro kun ej, at sagen den dermed ender. Der kommer trækster for det unge par, og kongen han vil få modgang her. Sæt ild på brodhuset. Måske med svært dem begge dræbe. Nej. Bedst er nok den lige vej, jeg kender og er fortrolig med fra ung. Det er gift. Du ved. Så de døde, men jeg selv hvorhen? Hvad by, hvad land vil Gerspritz tage imod mig? Mit fædreland. Hvor mindes jeg dig nu? Ak, elskov. Menneskelivets største kval. Sort om mig alle vegne, det er sandt, men tro på trækker. Løb! Hvor er den tæt så, altså, jeg kan se! No, Nathaniel. Don't. Nathaniel, please don't do it. Nathaniel, don't do it. Ja, tak.